men der er ikke plads til det nogen steder. Men vi kan også se, at i forvejen, så får vi hele tiden nogle klumpe folk, der står her. Og så kommer vi den vej også. Peter, det er en luksusproblem, du har. Ja, det er godt, det er. Et eller andet skal vi jo brokke os over, ikke? Jamen, jeg klarer ikke, at jeg åbte andre på banen, det er... Nu har jeg ekstra gear, da jeg Arne på banen, fordi det er helt sikkert, at han finder et eller andet. Men det bliver 44 kampe i dag, der baner. Ja. Fordi Arne, han siger jo altid, at vi skal være til at blive 8 mine stykker om os. Han var villig at lede efter flere gange. Ja. Han var den mest lavsige lærer, han har været. Helt væk, ikke? Og så tog det tvivl! Også ret værd at finde ud af den fra klubben, der egentlig styrer det. Jeg har været meget meget forbi. Så var det bare i øvrigt. Så havde de sådan problemer med de nulvæsken. Og vente, fordi der ikke nok en tvivl. Men det er jo spændende snart lige meget, hvor man er inde og skal. Og jeg har lidt igen. Men jeg vil gerne have det, fordi så bliver du skruet noget. Så du kan læse, det er sådan noget, at vise til et andet, og bare noget med dagen. Nej, det er ikke noget, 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 det er ikke. Det er en fordel med det der video, er det ikke det? Jo. Også fordi der i Rødehold, så bruger så fint til, at der ikke er noget. Nu kan du se, at der er ret mange, der bruger dem, så er der. Så prøver de så ikke. Præcis. Det der video, der er fint. Det er jo ikke helt billigt, du skal jo sige, det er det, som er dyrt, det er jo flybilletter. Men de får måske flybilletter. Men det er fældig væk mere, end hvis du, hvis du køber det. Så skal hun jo lige... Det er ikke perfekt, det Jeg fik at få lavet nogle shorts, fordi
to Afrika. Jeg tænker bare, okay, jeg skal lige tage spørge, hvor din coachlicens er henne, ikke? Ja, vi kan have nogle andre, der er meget forstået.